klip er et fastgørelsessystem, der gør det nemt at udstyre dit køretøj. Afhængigt af udstyrsniveauet vil dit køretøj have mellem 4 og 6 fastgørelsespunkter fordelt i kabinen. Der er udviklet en række U-klip-tilbehør, så du kan tilpasse din bil til dine behov. For eksempel en telefonholder eller en induktionsoplader til din smartphone. U-klip 3i1 enheden omfatter en kopholder, en taskekrog og en nomadlampe, der kan justeres, så den passer til dine behov. Du kan også bruge dem uafhængigt af hinanden. Hvert af disse tilbehør fastgøres til fastgørelsespunkterne på denne måde. Med nakkestøtten kan du tilføje 2 ekstra fastgørelsespunkter bag nakkestøtterne. For at installere den skal du hæve hovedstøtten, placere hver del af støtten på hver side af hovedstøttens bund i den retning og derefter skrue dem sammen.